går vi igennem en smalt passage. Mm-hmm. Så på den venstre side er det begyndt at være smalt. Så nu tager armen lidt bagud. Mm-hmm. Og fat herom omkring min skulder. Går vi så stille. Så på den højre side bliver det lidt smallere. Mm. Så jeg træder lidt længere bagud her. Nu bliver det bredt igen, så nu kan vi gå normalt. Så holder jeg fast her. Nu nærmer vi os en dør, vi skal gå igennem. Nu åbner jeg døren. Og fører din hånd ned her. Nu åbner vi en gang. Nu tager jeg din hånd og fører ned. Og så du kan lukke døren bag os. Så lægger vi ham her på gelænderet. Ja. Ja. Så tager vi de to skridt længere frem. Så kommer du til trappen. Ja. Gør opad. Så er sidste trin. Så er vi færdige. Okay, altså. Der kommer en rulletrappe lige her foran dig. Hvis du tager din højre hånd op, ja, så kan du mærke den her. Og så er der rulletrap her. Stop. Og så siger jeg til, når du skal ud, du må træde ud nu. Og så tager det ene ben foran dig. Ja. Og så når niveauforskellen er væk, så er du nede ved bunden. Yeah.